Jeg skal lige høre historien om dengang Mark var til session. Nå, hvad skete der? Det er fordi, altså jeg har kælenavn til, Lille Ole. Som Pinocchio. Lille Ole, jeg er sgu store Ole. Jeg skulle ikke der, hvis han snakker med den der Lille Ole. Mark, det var sgu så sjovt. Du fyrer bare til det. Stor. Og det er næsten lige her. Portræt af Oles fødder. Ja, okay, okay, godt. Ja. Nå, det var... det var... jeg var, det var... det var søndag den 3. marts. Der skulle Mark, han skulle til session. Søndag? Han skulle til session. Fredericia. Fint nok. Han tog toget. Gustav vil nok have gået. Gustav går. Ja, han gider sådan ikke det der. Nej. Men, når han kom til session, og... når man skal i militæret, så skal man have nogle ordentlige boller. Altså, det er derfor, man bliver tjekket. Ja. Der er sådan et læge. Man skal have et fint stykke klunktøj, ja. Ja, for sandt, dem har man virkelig brug for i. Så. Ja. Den bruger de meget, ja. Okay, ja. Ja. Og så man kommer sådan et lille rum, hvor man så klæder om. Så klæder man om en lille Lole. Ja. Så, og stor Lole også. Så, tager tøjet af, og så kommer man ind til ham lægen der. Så, eller damen. Som Ole, ja. Ja, som han siger. Og så kommer ind og så flækker hun, eller hun prøver at holde i sig og ren. Hun har, fordi det er bare, hun har aldrig set en kvinde med så små patter. Lad mig her, Ole. Nå, fint nok. Så står han og tjekker kvinden. Så er der noget at røre. Og så er det bare sådan, der er den der fuldstændig gal. Og Norge kunne godt gøre det ude på underbukserne. Ja, ja. Men jeg kunne simpelthen tage dem ned for at kigge. Og han okay, og kan bare ikke sige noget. Havde hun størrelsesglas eller noget? Eller var det bare... eller tog hun det bare med øjnene? Ja, hun tog bare med øjnene. Det er okay. Også det tror jeg også... Det er nok det, der gjorde det så svært, faktisk. Og det tror jeg også, det er ladt for fremtiden. De skal nok have for størrelsesglas. Men jeg vil ikke sige, altså, at du skal være i en situation igen. Men hun og røven, og så pludselig så finder hun noget af de to fineste de små fine Pinocchio-kugler. De begge to var grønne, men den ene var faktisk gul, fordi han havde en off day. Ja, okay. Og det er så derfra, at jeg har fundet på det. Men hvad skete der så? Du var i situation. Jeg synes bare, jeg gider ikke at blære mig. Det kan jeg, og det er også det, jeg er sandhed med, de lyder som lærer. Jeg synes bare, og jeg har fået det vidt flere gange i dag, faktisk. Skal jeg fortælle dig? Ja, vi bliver nødt til at have noget at sammenligne med. Jamen, jeg var i station også i Fredericia, det var den 7. april. Så kommer jeg ind til samme lægetjek, og hende der kvinden der, hun står og griner, og så... jeg kan bare allerede se øjnene, de under sig bare. Altså, virkelig, som hun lige ser noget, hun aldrig har set før. Så skal hun tjekke. Ja. Så siger jeg så, jamen, skal du ikke tjekke? Og så kigger hun bare, og så... wow. Som om hun har virkelig set noget store. Det var virkelig... Og så sagde hun bare... nej, det går ikke. Du kan blive virkelig elitesoldat. Altså, det er virkelig... Men det var noget med, at de faktisk nærmest synes, at din penis var for stor til, at du overhovedet kom ind i militæret. Så det var simpelthen... Jeg synes, det var sådan lidt irriterende, fordi... altså, jeg havde ikke helt... altså, jeg har haft det, jeg vil gerne ud og rejse og sådan noget, men hvis det passer, så vil jeg gerne i militæret. Men jeg begyndte at snakke om, hun var ved at kassere mig, faktisk. På grund af, at din penis størrelse... Det var størrelse, det var alt for stor, simpelthen. Det kunne ikke være i millibukserne. Nej, men fordi de syr nogle bestemte størrelser. Ja. Brygger han kom ind med lige med noget næppe, men ja. Fordi jeg har simpelthen så store... det var virkelig, det var også, så sagde jeg også bare, ej, det... Men det er også med vores samfund lige nu, finansielle kriser og sådan noget, de kan jo ikke begynde at specielt syge bukser til dig. Det er mega meget dyr arbejdskraft for at syge et par bukser. Altså, ja. Ja. Altså man kan sige, hvis vi står mange der er i den samme situation, men det er der bare ikke. Altså jeg har ikke med nogen. Altså jo Brygger han har i længden. Og, men altså men din den er fuldstændig exceptionel. Det er så stor, altså jeg kan sige, det er ret upraktisk. Så. Ja okay. Ja. Men tak for. Det tak. For det eneste. Vi ses i morgen. Ja vi gør. Så godt.
Nå. Hvad slukker man? Du tror på den klammen. Det var den røde, den du har startet på. Nå. Det har man glemt det, der. Ja, fuldstændig glemt det.